Sport og Eventpark Esbjerg er en privat organisation, der på vegne af Esbjerg Kommune administrerer mange forskellige idrætsfaciliteter rundt omkring i Esbjerg Kommune. En af de store idrætsfaciliteter er Bramming Kultur- og Fritidscenter. Sport og Eventpark Esbjerg overtog i 2008 driften af centret, som dengang hed Bramming Sportscenter. Bramming Sportscenter kom egentlig op at stå ved, at der var en driftig person, der hed Anders Petersen, som havde nogle gode visioner omkring idrætslivet i Bramming. Han fik så nogle erhvervsdrivende på banen og var med til at søsætte det store projekt, der hed Bramming Sportscenter. De mennesker de gik sammen og fandt nogle økonomiske midler sammen med kommunen, plus at de lagde noget arbejdskraft og noget vilje bagved. Og hallen den er jo så cirka 35 år gammel, den vi står i nu. Samtidig med var der også ønsker om at få et svømmebad, et udendørs svømmebad, som de mennesker de også fik taget initiativ til. I 2001 blev der fra daværende Bramming Kommune taget initiativ til at udbygge Bramming Sportscenter. Dengang indeholdt sportscenteret de to store idrætshaller, hal 1 med plads til ca. 600 tilskuere, hal 2 som fungerer som træningssal, samt et udendørsbassin. Ombygningen betød, at svømmebassinet blev nedlagt, og i stedet blev der bygget en lang række andre idrætsfaciliteter. En multihal med springgrav, en dojo til kampsport, squashbaner samt et fitnesscenter og en klinik for fysioterapi. Efter vi er overgået til Bramming Kultur- og Fritidscenter, og vi har fået bygget det nye herude, har vi desværre nogle likviditetsproblemer. Det resulterer så i, at i november 2008 overtager kommunen centret herude, hvor man så går ind og beder Sport og Eventpark Esbjerg om at være en del af driften herude. Det er sket så efter, at vi kom i 2009, hvor vi så sidenhen har drevet det inden for Sport og Eventpark. I den periode på året, hvor der er gang i de indendørs aktiviteter, passerer der ca. 6.000 mennesker igennem Bramming Kultur- og Fritidscenter hver uge. Dette gør centret til en af byens store samlingspunkter, hvor folk i alle aldre mødes om idrætten og de sociale aktiviteter. Jamen, jeg synes jo, det er super fedt, vi rykker herud, fordi at vi ligger lidt mere i centrum. Hvorimod før, der lå vi ude i jernbanen på Snedkervej, hvor der aldrig kom nogen, og vi virkelig skulle hente vores medlemmer. Nu ligger vi ude i centrum, og folk lægger mærke til, at vi er her og ser os, når alle vores unge kommer gående op gennem hallen i deres ski, og folk tænker lidt, hvad er det for nogen? Jamen, det er rigtig dejligt, at tingene er samlet, også fordi det er meget praktisk. Altså, jeg kan godt have en, der går til gymnastik på den ene side af døren, og på den anden side af døren en til jiu-jitsu. Og det er i en hektisk hverdag rigtig smart. Vi laver noget her i dag, så man omdager den, når man har lavet det. Og så når en dame hun til gift, så tager man om på den, så dyster man bare hele vejen rundt. Hvad synes du om det? Det er sjovt. Hvad er det bedste ved at gå til gymnastik? Det er, at man kan kravle og hoppe og springe. Derovre der skal man i hvert fald forskellige ting. Og derovre der skal man få sådan lidt forskellige ting med at hoppe. Måske saltour eller noget. Hvad synes du er sjovest? Jeg synes mest den der madras er sjovest. Hvad skal man over på den trampolin derovre? Slå koldbøtter og hoppe ned. Koldbøtter og hoppe ned? Ja. Okay. Hvem er bedst til det, tror du? Mig. Det betyder rigtig meget for os at have et center, der er så altid, som Bramming Fritidscenter er. Selv dyrker vi squash her. Vores børn har spillet badminton og håndbold her. Så det betyder rigtig meget. At gå til dans også. Der er rigtig mange sportsgrene i centret. Jeg kommer bare hernede i hallen, fordi det er hyggeligt at stå og lige at få lidt samvær og se de andre. Jeg spiller ikke på det her hold, men
Men jeg træner selv på et andet, og ja, det er jo nogle af dem, jeg spiller med. Jeg skal spille med dem til næste år, nogle af dem, så... Sportsklubberne bruger hovedsageligt centret om eftermiddagen og om aftenen. Men alligevel er der gang i huset hele dagen. For eksempel bruger skolerne i Bramming flittigt faciliteterne i centret. Vi har haft skoleidræt, og det er jo også rigtig nyttigt, og det ligger tæt på skolen, så i stedet for vores gamle gymnastiklokaler over på skolen, så det er også meget rart her. Ved siden af selve centret ligger Bramming Fysioterapi og Bramming Fitness Center. Begge disse faciliteter bliver ikke drevet af Sport- og Eventpark Esbjerg, men det giver alligevel en god synergieffekt at være en del af Bramming Kultur- og Fritidscenter. Selvom vi ikke er en del af Sport- og Eventparken, så har vi store fordele af at ligge lige op og ned af hinanden. Man kan tage et praktisk eksempel. Det kan være, at børn, der går til gymnastik, hvor forældrene så vælger at gå herind og motionere samtidig. Jeg kommer hernede 2-3 gange i ugen, og jeg synes, det er rigtig godt hernede, fordi at de har mange nye maskiner til folk af Gørding og Dagmar, hvad der ellers er i nærheden. Og så er det jo hyggeligt, og der er mange, man kender der hernede. Jeg startede sammen med 2 af mine venner, og vi har så senere lukket 3-4 andre til, fordi at vi havde det hyggeligt hernede. Det ligger dejligt tæt på, og vi kan altid tage hernede og hygge os, hvis vi ikke lige er i det store træningssmør. Et godt supplement til det sociale samvær i centret er Kulturcaféen. Her kan man få lidt godt til ganen og hygge sig med hinanden i pauserne. Hver dag tilbyder caféen dagens ret, men udover maden er det også et samlingspunkt på mange andre niveauer. Jeg kan nævne et rigtig sjovt eksempel, som vi lavede. Vi lavede et arrangement i november måned, hvor vi havde Fede Find og Funny Boys ude. Og der havde jeg ligesom valgt at sige, skal vi prøve at have det op, så var jeg godt klar, at jeg var nødt til måske at være den centrale del i det, men vi havde igen prøvet at få hele huset med ind i det. Vi havde badminton til at passe garderoben, vi havde håndbold til at rydde af bordene, vi havde nogle af gymnastikpigerne til at stå i baren. Og på den måde havde vi jo egentlig samlet hele huset om et stort arrangement. Og det giver en god synergieffekt i at være i sådan et center, som vi er i. Og en smadret sjov dag at arbejde på det. Kulturcaféens historie er en sjov historie måske, fordi man laver en ny og en tilbygning hernede, som er et spændende projekt, hvor man får en hel masse flere faciliteter for ind, så vi kommer til at blive et center i stedet for bare et sted, hvor man lige har en boldbane. Og i den henseende har man så fundet ud af, at hjertet i det kunne måske også være det sociale samlingssted, som så er kulturen, caféen, og det er derfor, man har flyttet ned midt i huset og ligge. En af de fastansatte i Bramming Kultur- og Fritidscenter er centerleder Erik Rahbek, der blandt andet tager imod bookninger af forskellige faciliteter, samt forskellige andre praktiske og forfaldende opgaver. Mine arbejdsopgaver her i Bramming Kultur- og Fritidscenter er at sørge for, at brugerne har et godt sted at være, og det vil sige, at man sørger for, at anlægget dagligt bliver indholdt, der bliver foretaget de reparationer, som der skal. Det vil sige, hvis et toilet løber, at håndvask skal gå i stykker, eller scoringsanlægget ikke virker, så sørger man for, at det bliver repareret. I øjeblikket er jeg i gang med at gøre klar til, at vi skal have vasket helgulv, og det vil sige, at vi skal have nettene fra målene op. Det er det, jeg er i gang med nu. Det næste, der nu skal ske, det er, at vi skal have lagt det, der hedder harpiksudlægger på. Det vil sige noget, der er blandt i forhold 1-10. Der ligger det ud på halvdelen af gulvet. Og grunden til, at det kun er halvdelen af gulvet, det er, at det må ikke tørre ud. Så derfor nøjes med halvdelen af gulvet først. Og det der primært, det er at tage de der store harpikspletter, der ligger, der kommer til at ligge i en opløsning. Og så bliver vasket op med vaskemaskinen. Det, der skal ske nu, det er, at det, jeg har lagt ud, nu skal vi have vasket på gulvet. Det vil sige, at vi kører med vaskemaskinen, der skuer og suger op. Da Sport- og Eventpark Esbjerg overtog driften af Bramming Kultur- og Fritidscenter, var byggeriet til den nye svømmehal allerede i fuld gang. På baggrund af nogle lokale interesser valgte Esbjerg Kommune at bygge en svømmehal i forbindelse med de øvrige idrætsfaciliteter. Svømmehallen kommer til at indeholde 3 bassiner, et svømmebassin på 25 meter, et varmvandsbassin og et børnebassin. Målet med svømmehallen er ikke primært konkurrencesvømning, men det er primært egnet til skolerne og de lokale brugere i området. Man regner med, at projektet står færdigt i slutningen af 2010. Min opgave primært med byggeriet her, det er at sørge for, at
at vi får det så optimalt driftsmæssigt og vedligeholdelsesmæssigt som muligt. Også sammenlignet lidt med hvad de erfaringer, vi har gjort på svømmestadion. Og samtidig med, så bestiller jeg med til at bestille inventar, at vi skal bruge skab og hvad der øvrigt er rutsjebane derinde. Så det er sådan set min primære opgave, og så være sparringspartner med entreprenører og bygherren her i Esbjerg Kommune. Det kommer jo til at give en attraktion til fritidscenteret, og det kommer til at give, at skolerne og efterskolerne kan få noget svømmeundervisning. Og Bramming har altid haft en svømmeklub, som har i mange år har haft en ikke synlig eksistens, men så der er nogle rødder og nogle aktiviteter, og den vil blomstre op igen, så Bramming vil få en svømmeklub. Det er jo helt utvivlsomt et samlingspunkt. Der er jo også større kulturelle forsamlinger her. Der er julemesse, og der møder man jo hele byen her. Nu er sgu også det sådan en mindre lukket kreds, men selvfølgelig møder man altid nogen, man kender i centret. Jeg tror, det er dejligt aktivt for byen, man har et sted, man kan komme og dyrke sin idræt. Det gælder både unge og ældre. Det er rigtig fedt, og det er helt vildt og alt muligt.